Når vi skal teste, om en smådel udgør en kvælningsfare, så tager vi smådelen og lader den falde ned i testeren. Vi må ikke presse den ned, den skal af sig selv glide ned. Og det vi kigger på, det er, at den ikke rager oven ud af testeren. Hvis den rager ovenud, så er det ikke en farlig smådel, så er den for stor. Hvis jeg skal teste, om det her hoved udgør en smådel, så tager jeg hovedet, lægger det på smådelstesteren og siger, nej, det er ikke nogen farlig smådel. Til gengæld, så ved jeg jo, at børn sutter på legetøj, og derved kan lim opløses. Så hvis ørerne kan gå af, så er det oplagt en smådel.